Godmorgen. Jeg prøver lige igen. Jeg troede, jeg lavede en video før, så havde jeg trykket på kamera eller fotokamera. Det havde jeg lige glemt at slå den over på video. Klokken er, jeg er lidt over 5. Jeg er lige stået op. Har fået, ja, 5-6 timers søvn. Og jeg kan se de første, jeg begyndte at sejle hjem. Jeg har nu tænkt mig at prøve at se, om jeg ikke kan komme rundt, selvom jeg kan se også på trackeren, at jeg nok ligger sidst, så den store indhentningsjagt starter. Men jeg tror nok, jeg kan komme rundt. Prognosen siger, at der kommer vind, og der kommer god vind fra den rigtige retning, så lad os nu se, om det ikke lykkes. Der er rigtig mange fluer herude, eller det er sådan noget myggelignende nogen. Men lige ved siden af mig græsser svanerne. Der er tågedis. Stege, det står sådan og spejler sig i sig selv. Jamen, gøen, den kukker i baggrunden. Sikke en morgen. Og nu har jeg fået første kop kaffe, så jeg er klar til dagens kamp. Så over and out herfra.